Når man laver stikflæsk med persillesovs på panden, så sviner det altid helt vildt. Og jeg hader svineri i mit køkken. Så jeg laver simpelthen mit stikte flæsk i ovnen. Og jeg gør det i min egen hjemmeovn. Der gør jeg det på 180 grader i cirka 20-30 minutter. Men jeg vender det lige ind imellem. Salt og peberblanding, Santa Maria pebermix og groft salt. Mm.